Okay, så det er træning. Og hvad spiller I til? Træning, ikke? Så der er ikke tal. Jeg er målmand. Så det er de... Ham der, han er målmand. Og så er de to imod hinanden. Ham der. Du er rigtig dårlig, okay, jeg opstår det. Bolden røg ud, desværre. Så hun er faldet ned. Og Yna er blevet træt. Så er ham der. Nu skal jeg skyde bolden. Så prøver de lige så bolden. Det kunne ikke. Yna har bolden. Og nu løber Yna af bolden. Han har den. Og hans skud, det virkede ikke. Så er der sådan, at løber efter bolden. Imens Yna er nede og træt. Se, nu skyder Suna. Og bolden. Nu har ham der den. Jeg kan måle over. Ja, det var mig. Så skyder ham der den op, for den er meget nysgerrig at skyde. Så prøv sådan at sparke, det virkede ikke. Her. Så er der en, der hedder Yna, der har bolden. Nu skynder skyde. Bam! Bolden røg for højt. Hvad gør du? Se, den er vi filmer her. Ja, den vil se. Se, den vil se. Kan du se? Se, vi filmer. Stop. Skyder han bolden? Ændrer ikke noget. Er du sikker? Det er vi ikke. Løber sådan bolden. Løber. Ingen af dem nåede bolden. Så han skyder, og han kunne ikke skyde målet. Og så er det bare kampen. Den var i mål. Så har Yna, hvor mange mål har du? Hvor mange har du? 0. Og hvor mange mål har du sådan af? Okay. Så Yna skud, den gik ud. Han skammer så meget. Se, det er de. Se. Skal vi lige se? Skal du bare se? Se, de skal være YouTube. Se, de skal være YouTube. Så nu skal han skyde. Og yay! Nej. Du skammer dig meget. Det er det, der er problem. Den røg ind! 1-1 står der. Så 1-1. Det er 3. Ja, det er til 3. Han løber med bolden. Den røg! For siden. Den røg for højt op. Så 1-1. Okay. Nej, jeg filmer på bolden, og jeg filmer også jer. Så sådan her, hvordan har du det? Jeg lavede zoom, ikke så? Så er vi nu med en menneske. Sparker han til bolden? Nu. Der er frist til Suna. Og Yna står i mur, og står i mål. Skal skyde. Den Yna redder den som mur. Og nu har han bolden. Dribler. Han kunne ikke. Hej du det? Se. Det er Yna. Han shooter, det virkede ikke. Den kunne ikke. Så den bliver ved med at skyde, men det virker ikke. Han har den i sin næl. Det er farligt. Der var mål. Lad ham skudt. Der står 2-1 til Suna. Ham med den røde. Du er den bænd i min sko. Ja, bænd den. Se.
Der er 2-1 til Sonat. Du er den bændende sko. Vi skal nødvendigt åbne binden lige. Ja, godt, bind den. Ja, bind den. Vi når bolden. Han løber. Han skudt. Den kom ikke ind, desværre. Den kom stadig ikke ind. Du skal lige logge ind. Det er du. Så skal vi se. Han skyder, den kommer ind. Hvad står der så? 3-1. 3-1 til Sonat. Han har vundet. Er det det? Jeg synes, det er farligt. Jamen, du det? Vi skal lige filme, så der er bold, så det er farligt. Okay? Så må gerne gå, okay? Hvad? Sonat har vundet. Så Sonat har vundet. Men jeg skal finde sko. Hvad? Eller han bliver aftalt lidt. Vent.